Vi har om gestaltlovene, figurer og baggrunde. Her har vi 2 eksempler på, hvordan gestaltloven med figurer og baggrunde virker. Her sker der det, at baggrunden er mørk, og forgrunden er lys. På det andet billede er baggrunden lys, og forgrunden mørk. Det gør, at baggrunden er mørk på det første billede, og at forgrunden er lys, det gør, at man mister forgrunden. Man kommer nemt til at tro, at baggrunden er det, der var meningen med billedet. Når man kigger på det her første billede, så er det første, du lægger mærke til, er ansigterne. Når du så kigger godt nok på billedet, så kan du se, at der faktisk er en vase. Det var den, der var meningen med billedet fra starten af. Men fordi at man har lavet det spil med kontraster, så vil der ske det, at du mister den originale betydning med billedet. Mens med det andet, der har vi det på den anden måde. Der kan man ikke se ansigterne, fordi at baggrunden er lys, og forgrunden er mørk. Så derfor er det første, du lægger mærke til, det er vaserne. Baggrunden lægger du mærke til først efter. Og når du kigger længe nok på billedet, vil du lægge mærke til, at der er 2 ansigter. Ligesom det bare omvendt af det første billede. Det, der så kan konkludere, det er, at øjnene kigger efter det mørke. Man koncentrerer sig om det, der virkelig springer i øjnene, og ved, det springer ikke i øjnene, for vi er vant til at se det som baggrund. Hernede har vi et eksempel på, hvor det hele går igen. Fordi at her, hvor der står dekorativ skrift, der har man lavet det både foran og bagved. Det ser festligt og godt ud, men det, der vil ske, det er, at man kommer til at glemme forgrunden og prøve at læse baggrunden, men på samme tid vil man også læse forgrunden. Så det hele bliver sådan rigtig blandet sammen. Så det er svært at læse og forstå billedet. Men det er det, der er forskellen på de her 2 billeder. Eller 3 billeder faktisk. Så ja. Det var gestaltlovene, figurer og baggrunden.